flere hundrede af dem om dagen. Men hvor meget påvirker de os egentlig? Jeg er her for at tale lidt om reklamer og mediemanipulation. Vi ser mange reklamer hver dag, men der er også mange, vi ikke ser og virkelig går mærke til. Det er kun vores underbevidsthed, som opfanger dem. Dette gøres på mange forskellige måder. Blandt andet er der nogen, der benytter sig af at lægge lydspor ind over en film for eksempel, som vores ører ikke rigtig kan høre, kun vores underbevidsthed og vores underbevidste ører, hvis man kan sige det sådan, kan høre. Turtle eggs. When you need to wax your turtle. Udover det er der mange, der benytter sig af billedmanipulation, hvor man lægger små, muligvis lidt seksuelle billeder ind, for eksempel i toppen af en film, hvor der så kan stå en lille fræk hentydning. Og dette lægger vores bevidste øje ikke mærke til. Men der er noget af os, den underbevidste, vores underbevidsthed, opfanger det alligevel. Dette vil vi vise et lille klip af. Sikke en frækkert. Den mest effektive måde at reklamere på, er nu ved, at man klipper en reklame, for eksempel et logo ind i en film, og lader det sidde i så kort tid, at kun vores underbevidsthed opfanger det. Dette brugte George Bush blandt andet i sin kampagne mod Al Gore i sin tid. Og det skal vi se et lille klip fra nu. Under Clinton-Gore, prescription drug prices have skyrocketed and nothing's been done. George Bush has a plan. Add a prescription drug benefit to Medicare. Every senior will have access to prescription drug benefits. And Al Gore? Gore opposed bipartisan reform. He's pushing a big government plan that lets Washington bureaucrats interfere with what your doctors prescribe. The Gore prescription plan? Bureaucrats decide. The Bush prescription plan? Seniors choose. Vi så her et lille klip af George W. Bush, da han førte sin valgkampagne mod Al Gore. Som I så, stod der Democrats, men han havde indført et klip, hvor der kun stod rats, hvilket underbevidst påvirker os til at tænke, at Al Gores det er noget værre fis. Kender du det, når din vandballon går i stykker, inden du når at lege rigtigt med den? Ej, nu gik den i stykker, inden jeg nåede at lege rigtig med den. Køb Iron Skin Color Balloons. Ballonen, der aldrig går i stykker. Yeah! Eksperter har sidenhen lavet et forsøg med skoleklasser, hvor de klippede de her logoer ind. Og nu må vi se, hvordan det går. For at undersøge, hvor meget reklamer kan påvirke os, har vi udsat 2 klasser for et forsøg, hvor vi viste en film. I filmen havde vi klippet logoer ind for et hjemmelavet mærke, som blev vist så kort tid, at kun underbevidstheden opfattede det. Derefter fik vi forsøgskaninerne til at vælge mellem 2 af vores hjemmelavede logoer. Kender du det, når du står og prøver at holde balancen, Hvor har jeg det sjovt. Jeg holder balancen. og pludselig flyver det rundt med tvebakke? Ej, nu mistede jeg balancen. Køb madparaply, så du aldrig mere behøver at bekymre dig om flyvende madvarer. Nu kan jeg holde balancen. Hvad valgte du? Hvorfor? Det ved jeg ikke, hvis man var lidt undervægt som normalt eller sådan. Jeg ved det ikke, det er bare... Du har mest lyst til det? Ja.
Hvad har du valgt? Jeg valgte en rød. Hvorfor? Jeg kan godt lide farven rød. Det er det, han havde mest lyst til. Ja. Så er du vildt. Nej. Hvad for en cola valgte du? Jeg valgte den blå. Hvorfor? Jeg valgte bare til fedt. Der skal der flere chamundere. Det er det mål. Det er det mål. Det er det mål. Det går man lidt. Så er det mål, ikke? Ja, stop lige. Altså, det han prøver at sige, det er, her har vi grafen, og det vi har gjort, det er, altså den røde, det er Burp Cola. Der er den ikke. Ja. Og den blå, det er den anden. Der er den ikke, du. Der er den. Og vi har prøvet for okay, du, værsgo. Der er noget der. Du har volumen den der, man lager alt, der er noget der. Det skal man den. Blandt de grænsmunden, der er det gamle det. Der er blodet der, der er andet der på det. Det er det ikke. Jeg ved. Ja, altså vi udsat flere, 2 klasser for en film, hvor der var klippet logoer fra Burp Cola ind i filmen. Og så folk ikke kunne se det rigtigt. Jeg blev der gang, det er der vundet. Præcis. Og så gav vi dem bagefter valget med den ene, Burp Cola og Caprari. Det er begge 2 opdækkede cola, og så Ja, det var den, der blækker der, jeg blækker der, noget blækker, jeg blækker. Jeg oversætter lige. 2/3 valgte så vores reklamerende cola her, og 1/3 valgte den anden. Jeg holdt der, det blev gratis. Er du også træt af, at når du tager dine sko på, skal du altid til at binde dine snørebånd? Prøv snørebåndsbinderen. Den lille dreng, der bare venter på at binde dine snørebånd, når du har tid. Ja, det viste sig jo, at det kunne lade sig gøre at manipulere dem. Konklusionen på dette er altså, at underbevidste reklamer og mediemanipulation er meget mere effektiv, end vi går og tror, og vi bliver meget påvirket af den i vores hverdag. Så hold øjnene åbne. Og Gud bevarer os. Kender du det, når din vandballon går i stykker, inden du når at lege rigtigt med den?